Ja, du får selv lov til at åbne. Er vi på nu i dag 4? Ja. Nej. Vi skal have nummer 4. 4. Den er. Det er nummer, hvad siger det er nummer 10. 4 er derovre. Derovre. Kan du åbne den? Skal mor mase den? Jeg tager lige laver en lille hjælper. En grankogl. Den er sød, hva'? Kokos på. Ja. Det må hjælpe dig med at få den ud. Nej, så er jeg ud. Du kan også mere. Du kan også vende den om. Okay. Og den sidder lidt fast, ja. Den der. Må vi se en grankogl? Vil vi se? Den er Så fin. det er kakor. Wow. Tror du, den smager godt? Var den god? Ja. Den hiver vi bare af igen, så vi ikke kan få at finde den igen, ikke også? Nu har du spist en lille chokolade. Bare for af. Så har vi det fra farmor. Det var den fra i går. Så skal vi finde nummer 4 igen. Oppe skal. Lidt, ikke også? Nemlig det der. Det er så utroligt, hvis det er børn, ikke? Jo. Og det er fordi, jeg skal tage den herfra. Den der. Er du klar til den der? Hvem er det? Kan du se, hvem det er? Det er Blues julegave. Det er Benjamin. Benjamin. Ja. Det hiver. Han hiver den af, se? Benjamin. Benjamin. Ja. Ja. Jeg kan også lægge den deroppe i. Luk. Ja, luk du den. Fordi min er sød, ikke også? Så bare simpelthen kan lægge den til pauser. Benjamin. Benjamin.